det så dig? Nej. Er det ja? Ej. Nej, El. Jeg ved, hvor I er. Sådan, cirka. Nå, så er du så, du gav dig for mig. Men nu er du færdig. Jamen, jeg er julemanden. Ja, det siger vi alle sammen, jo. Okay, nu må I tænke over, hvordan fanden kan en person grine sådan på det grin igen. Ja, eller... Så, du siger jo fri denne gang. Tror du? Nå, så jeg troede, I kunne gemme jer for mig, hva'? Jeg blev nødt til at dræbe julemanden, men det er jo selv om, så hvem vil gerne dø først?